snakket lidt med Bosa og få lært lige meget sammen. Men jeg har også lige lidt gerne vil sige til jer alle sammen. Jeg er tidligere præsident i Storø Rosa-klub, og præsident før mig, det var Peter Lind, der står derovre med en tjek. En meget stor tjek, som vi vil overveje lige om et par sekunder. Det første, jeg vil sige, at i Storø Rosa-klub er vi 56 engagerede medlemmer, der hver tirsdag mødes på Ankerhus, hvor vi har spændende foredragsholdere og ofte er ude på virksomhedsbesøg. Vi er en klub ud af mange. Jeg er cirka 11.000 klubber på verdensplan med cirka 1,2 millioner medlemmer. Formålet er at netværke, udvikle og inspirere hinanden og andre til at være med til at gøre en forskel. I Rosa-klub skifter man formand, eller som vi kalder det, præsident og bestyrelse hvert år. Og beslutningen om indsamlingen blev taget i Peter Lee Frederiksens præsidentår i 2014, hvorefter jeg og min bestyrelse tog over og arbejdede videre med projektet. Til indsamlingen af penge har vi sat to årlige arrangementer, der strækker kort med huset. Det er koncert i Klosterkirken og Solud Bygge. Sidste år var København i kirken, og vi lander med Valerie. Den 27. oktober i år kommer til Rosen og giver en af hans større koncerter. Men mere her i en dagsport senere. Bylivet har 4-500 deltagere og mange af klubbens medlemmer uden en formel indsats for at få løbet og koncerten med forhold. I år kan bylivet således over 60.000 kroner i årsrum. Da vi i klubben besluttede at penge skulle gå til skaterbaner, var det på baggrund af, at mange af byens unge tager til andre byer for at løbe løbehjul og skateboards. Vi i Sorø Rosa-klub synes, at vi kan lade sig gøre i Sorø tæt på busser og tæt på skolerne. Da Sorø VMA-klub henvendte sig med deres projekt Sorø Sønsport, havde det den frivillige og private initiativ som fod i hosen og vores tanker om skaterbaner til gavn og nytte for byens unge, men så sandelig også unge fra andre byer, der kan være med til at sætte Sorø på landkortet, som i en by, hvor der sker noget i. Derfor vil Peter Lind på Sorø Rosa-klubs vegne gerne overrække den her tjek på 166.000 til formand Torge Buhlhoff, med håbet om, at klubben kan besøge et stort og godt projekt sammen, så drømmen kan gået i opfyldelse. Tillykke med det. Og hvis du godt har lyst til at sidde her og få mig, at man sad på billedet, så kom hjem op. Lad os lykke ned. Så kan du få taget billedet, så kan du se, at ingen kommer ud. Kom her. Kom. Tak for det. Jeg tror, at det er Kåre, der er på. Jeg tænker, at du har taget vores morgenskrækst.